borgere i Ranum, borgermein. Jeg synes, det for dårligt, at I alle sammen gemmer jer. Jeg kan ikke finde jer, så jeg synes, at i dag klokken 13:30 skal I alle sammen mødes nede i multihallens indgangsparti og komme hinanden rigtig meget ved. Kom nu, jeg savner jer. Hilsen Corona.